Billeder som det her får stor opmærksomhed, når 23-årige Fie Frederiksen lægger dem op på de sociale medier. Billeder, hvor man tydeligt kan se hendes ar og strækmærker. Og de kaster mange positive og beundrende kommentarer af sig fra kvinder, der føler sig inspireret. Velkommen til dig, Fie Frederiksen. Tak skal du have. Hvad er det, du vil opnå ved at lægge de her billeder på Facebook blandt andet? Jeg tror bare, det har for mig været vigtigt at være med til at skabe et nuanceret billede af, hvordan kvindekroppen ser ud, og at ligesom nedbryde nogle af de her kropstabuer, som mange af os lider under, tror jeg. Og så tror jeg lige, at der var bedre, der fik til at flyde sig over for mig, var, at jeg fik en besked fra unge piger hen til 12-13 års alderen, som føler sig forkerte og grimme og ulækre, fordi at de har strækmærker, eller fordi de har deller, eller... Så det går bare genkende rigtig meget mig selv i, for da jeg var yngre, og hvor meget tid jeg har spildt på og havde mig selv og havde min krop. Og jeg tror rigtig mange har det sådan, altså har det dårligt med sig selv. Ja, for hvad førte til, at du valgte at gå ind i den her kamp for ligesom at kæmpe imod det perfekte, det idealerne? Fordi det er der mange få af os, der kan leve op til, og så bruger vi måske også alt for meget tid og forkert energi på at stress med vores mad og stress med vores træning i jagten på et ideal, som jeg synes godt kan være lidt tydeligt og lidt forkert.